Hej og velkommen til en kom godt i gang video med den nye Jetboat. I denne video der vil jeg lave en unboxing, så du ser, hvad det er, du får, når du kører en Jetboat. Og så vil jeg gennemgå, hvordan og hvorledes du bedst skal bruge den på bedst tænkelig vis. Og til sidst så vil jeg give nogle generelle tips og tricks til fjernstyret både. Lad os starte med at se, hvad der er nede i kassen. Og stram. Sådan der. Sådan der. Man får selvfølgelig et stykke båd. Man får selvfølgelig også en fjernbetjening til samme båd. Og så er der lige et par andre små ting hernede i. Der er blandt andet også en manual med. Og manualen, som I kan se, er kinesisk på den ene side. Og sådan relativt okay engelsk på den anden side. Så er der et stykke kasse med lidt blandet ting i, skruetrækker, et batteri, båden kan sejle på, og en oplader til batteriet. Det man ikke får nede i kassen, det er dobbelt A-batterier til fjernbetjening, og så er det en USB-port til at lade fra, så ladekabel skal bruge en USB-port. Det kan være en USB-adapter som den her, eller en computerport, så videre. Inden du går i gang med at lige smide din lader og så videre til at lade derhjemme, så er der nogle ting, du skal være opmærksom på, så lad os lige kigge på det, og det er ret vigtigt faktisk. Den her sådan, og den her sådan, skal passe sammen. Og der mener jeg ikke bare, at de skal passe her i stikket herinde i. De skal også passe sammen i specifikationer. Det er sådan, at mange nye USB-adapter, især til nye iPads og så videre lidt større apparater, har den funktion, der hedder Quick Charge for eksempel. Det kan være en af dem. Eller de kan være relativt kraftige, hvis de bruges til en iPad for eksempel. Og det kan den her lille lader simpelthen ikke tåle. Så på bagsiden af laderen, der står der de specifikationer, som din USB-port den skal overholde. Og det skal den altså. Så det vil sige max 5 volt, ikke 9 volt og ikke 12 volt og ikke quick charger. Det må I ikke bruge. Og max 2 ampere, så igen ikke noget højere end det. Gør man det, så risikerer man rent faktisk at ødelægge både laderen og batteriet, der følger med til båden. Det første, jeg synes, vi skal gøre, det er, at vi skal prøve at lade bådens batteri op. Det er det, der tager længst tid, så det vil jeg starte med at gøre. Det er vigtigt, at især første gang, men faktisk talt altid, at man lader batterierne helt op, inden man begynder at bruge dem i båden. Der følger som sagt sådan en USB-kabel med her, og den sætter jeg i min USB-adapter hernede. Og når den får strøm hernede, så tænder den en rød lampe hernede i. Lad os prøve at se, hvad der sker, når vi så sætter batteriet til. Sådan der. Det, der så sker nu, det er, at nu blinker den faktisk grøn hernede i, mens den lader. Og når batteriet er færdig opladt, så lyser den konstant grøn. Mens batteriet ligger og lader, så vil jeg lige prøve at kigge lidt på fjernbetjeningen. Batterierne skal sidde hernede i bunden. Og der er sådan en lille skrue, man skal løsne for at komme ind til batteriluen herinde. Og den bruger som sagt 4 styk AA-batterier. Sørg for, at de AA-batterier, du bruger i fjernbetjeninger, er alkaline batterier af gode anerkendte mærker. Eller dem, som vi sælger herinde, fordi vi har nemlig testet, at de virker. Sådan der. Og så skruer vi lige den her på igen. Lyn hurtigt. Sådan der, der. Og så kan vi lige tjekke, om den rent faktisk tænder. Så lad os se en gang. Der er i hvert fald et bip, det er jo et godt tegn. Så jeg tror, der er fuld liv i fjernbetjeningen, og den lyser hernede, og den blinker. Det vil sige, den leder efter en marker nu. Vi slukker den lige igen. Inden vi begynder at kigge på, hvordan du betjener båden, så lad os lige lidt snakke ganske kort omkring, hvad det er, der har gjort, at vi synes, at den her båd den var så fed. Den vil vi gerne tage ind i vores program. Jetboat er muligvis den mest velbyggede fjernstødbåd, vi har i programmet, i hvert fald i den her sådan, prisklasse her. Den er utrolig gedin bygget, når man står med den i hånden, så kan man mærke, at det her det er altså en solid båd. Der er ikke noget, der knirker og knager, ingenting, og plastikken er bare en god kvalitet. Og hvis du kigger på den, så er der jo faktisk ikke nogen bevægelige dele nogen steder, og det er egentlig noget af det, vi godt kan lide. Så båden er helt glat, der er ikke noget, der skal kunne bevæge sig, der er ikke noget, man kan knække af. Den er rigtig godt vandbeskyttet. Det er jo rigtig fedt, når man har en båd hernede. Og som I kan se, så har den jo ikke noget ror, og den har heller ikke en jetdyse, ligesom nogle af de andre både, vi har, der har jetfunktion. Så selvom det er en jetbåd, så har den simpelthen 2 jetmotorer, eller hydrojetmotorer i. Og den måde, den styrer på, det er egentlig, så bare giver den bare mere gas på den ene, end den gør på den anden, og så vil båden simpelthen rent naturligt dreje om sig selv. Og det betyder rent faktisk også, at en båd som den her, den kan man bruge i et sopbassin eller et svømmebassin, hvis det har en lille smule størrelse. Den kan faktisk stort set dreje rundt om sig selv på omkring en meter i radius, så det er ret fedt. Der er 2 ting, man lige skal kigge på, når man bruger båden. Nede i bunden hernede, så er der sådan en lille gummidut hernede, man faktisk kan hive ud. Og det er et drænhul for den. Så inden du går i gang med at sejle, skal du lige sørge for, at det her nede det er lukket. For så kommer der så vand den her vej op igennem. Så risikerer man, at den synker.
Oven på båden er der sådan en luge heroppe, hvor der, at man ligesom skal hive ned i sådan en flap her, og så bliver den sådan set presset lidt ud. Og så kan man få den ud sådan her. Den sidder lidt strammere nede i. Og hernede kommer vi så ned til batterilugen, hvor der er et stik, som batteriet skal sættes til. Og hernede lægger man simpelthen batteriet ned. Så i modsætning til mange andre både, som har nogle meget store overdele, så er overdelen på den her båd meget, meget lille. Og det gør, at den er relativt vandbeskyttet. Der kommer næsten ikke noget vand ind i den. Det kommer lidt vand, men ikke ret meget. Så er batteriet opladt, så er det på tide at få det i båden. Så stikket her kan heldigvis kun sidde på en måde, så man kan ikke komme til at gøre noget. Og I kan se her, at lige snart jeg sætter batteriet til, så går båden egentlig i gang med at blinke, og det vil sige, at nu leder den efter en marker, altså en fjernbetjening, den kan parre sig sammen med. Inden jeg lige kommer så langt, så skal jeg lige have batteristikket og så videre her til at sidde nede i båden på en hensigtsmæssig måde. Der skal man så lige have det mokket ned sådan her, så det sidder fint dernede under. Og så kan man tage lugen herop, få den på igen, og den er altså lidt stram. Kører flappen tilbage, så man kan skubbe den helt ned på plads, og skubbe flappen frem igen her, knappen. Så sidder den hernede nu. Nu er båden sådan set klar til, at vi tager vores fjernbetjening, og når vi tænder den, så skulle de gerne parre sig op, og så kan I se, nu lyser den konstant i de her lamper, der er på båden, og det vil sige, at nu har den fanget, så den lyser konstant i fjernbetjeningen, lyser konstant i båden. Nu er de i parret sig med hinanden. Og ja, det larmer lidt, men der er fuld liv i båden. Det sidste, vi gør, det er, at vi skal lige kigge på de knapper, der er på fjernbetjeningen, så I kan se, hvordan de fungerer. Fjernbetjeningen har en lang række funktioner, der kan være rare for jer derhjemme lige at kende lidt til. Gassen den giver sig selv, og hvordan man drejer båden, det giver også næsten sig selv. Men den har faktisk et par andre funktioner hernede, jeg lige synes, vi skal kigge på. En lidt sjov gimmick, mens vi lige har båden, det er, at man kan på den her knap, der er nederst til højre, kan tænde og slukke for lyset på båden. Det er meget sjovt. Så er der, hvad hedder det, ovenover, øverst, det må være til venstre herop, der er der en trimknap. Det vil sige, at man kan trimme båden til, hvis den sejler lidt til den ene side, så kan man trimme den ind og få den til at sejle stort set lige. Og øverst til højre herop, så er der en knap, der hedder speed. Og det giver næsten sig selv. Her kan man skrue op og ned for, hvor hurtigt båden kan sejle. Nederst og til venstre, så er der en knap, der hedder turn. Og det er den knap, man kan trykke på, og så vil båden, hvis man nu har været så heldig, at den ligger på hovedet ude på vandet, så man har væltet den, så vil den prøve at vende sig selv igen, sådan så man kan sejle videre. Sidst vil jeg gerne lige give jer nogle gode råd omkring det her, når man er færdig med at sejle med båden for eksempel. Så når at man ikke skal sejle mere, fordi batteriet enten er afladt, eller man bare ikke har lyst til at sejle videre, jamen den måde, man slukker båden, det er altså ved at tage batteriet af, så man tager stikket af hernede. Den, båden har ikke nogen tænd- og slukknap, og det er vi faktisk glade for. Så når man har taget batteriet af, så kan man pille ud af båden, og så vil jeg meget gerne have, at man også lige tager den her om, der er bagerst her. Det er drænhullet, og ved hjælp af det kan man få hældt det meste af det vand ud, der måtte være samlet inde i båden. Og inden du lige sætter den væk og sætter låget på, så vil jeg faktisk gerne have, at du lader være med at sætte låget på. Fordi når du sætter låget på, så indkapsler du alt det fugt, der er nede i båden, og så bliver det derinde i, og så ser vi, at det kan begynde at irre ledninger og stik og så videre, der sidder dernede i. Så det er en dårlig idé. Så opbevar båden uden låg på. Eventuelt sæt det ned sådan der, sådan, og lad det tørre som sådan her. En sidste løftet pegefinger, den kommer her, og det er, at fjernstyrede både kan ikke lide saltvand. Så det duer altså ikke, du sejler med dem ud i havet eller nede i en havn eller så videre der. Kommer der saltvand ind i båden, så vil det ødelægge elektronikken og motoren, og det vil gå relativt hurtigt. Så lad please være med det, i hvert fald hvis det er, at I gerne vil have, at båden skal holde så lang tid som muligt.